Hej, mit navn er Stine. Jeg kommer fra den danske organisation af økologiske grøntsager, og det er noget, du er interesseret i. Fordi vi er på en rundrejse her i USA i den måned, og så forsøger vi at overtale jer til også at begynde at spise noget mere økologisk. Fordi det er virkelig, virkelig vigtigt for vores verden. Det vil redde alt. Det vil simpelthen redde alt. Jeg ved ikke, om det er noget, du har lyst til at være en del af. Prøve. Altså, vi har abonnementer både på en uge, en måned, flere år. Det er sådan omkring $120,000 om dagen. And it will be deducted from your paycheck. Du er sikker? Helt sikker? Okay, altså jeg ved ikke, skal jeg lige forklare? Jeg vil lige gerne forklare det en gang til. Fordi at det er simpelthen sådan her, at altså det her er økologisk korn eller majs.